Hej, mit navn er Mikkel. Kom for at spise min gris. Jeg skal vise jer, hvordan man skærer lidt forskellige udskæringer ud af en lille tyk kamp. Vi har noget, vi kan lave en falsk côte de bœuf herop. Og så har vi noget, der er godt til tern, gammeldags oksesteg og en lille smule hak. Vi starter med at sætte de første tre ben af, som man kan bruge til sådan en natten over steg. Det skal ned her, så det passer nogenlunde med foran, imellem det tredje og fjerde ben. Skal helt ned til rygbenet og server det sidste. Bruger venstre hånd til at vippe lidt op, så jeg får lidt plads at serve på. Og resten ud over kanten. Nu har det øverste ribbein fra højreben, der løber ud her i. Så piller vi lige slaget af. Vi kommer enten til den tykke sene, som man kan tørre og give til hunden. Eller den kan ryge fongen og pillekød. Senen her. Så kan man tage spidsbenet af, skære rygbenet af bagefter, og så kan man lave kottebøf for den. Det er ikke rigtigt. Sådan en rygkottebøf for, der skal have et par timer intervallstegning. Så har vi den lidt ringere del tilbage. Vi har den gode del herinde. Op mod højreben har vi den ringere del herude mod halsen. Så piller vi kappen af, som vi bruger til pillekød. Så den af ned fra benene og op mod ryggen. Og igen ruller vi. Og bare lige kun ind med kniven og løsner. Så har vi løsnet pillekødet ned fra, op, og den af, trykker den ud. Så har vi pillekødet der. Så har vi sådan en tyk kamp, så vi bare skal befriet fra benen. Så skal vi til at have kringlet gammeldags oksesteg, tyk kam af benene. Og starte nede ved ribbenene. Lægger os lige ovenover. Og det er bare lidt nørklearbejde. Mærk efter, hvor benene er henne. Ind til dem. Og rundt om dem. Herhen. Så er ben til der. Gør ind til det. Lige ovenover den. Herop kommer der endnu et ben, der lige stikker op. Tips og tricks er at mærke, hvor sidder benene herinde. Og så er det bare at være tålmodig. Det skal ikke gå hurtigt. Pas på kniven. Sørg for, at når du finder benet, kommer rundt på begge sider af den, så du får kødet fri. Udover tapperne og ned på de flade rygben. Så kan vi se, at vi får rullet det hen til benene, over, ned, så er vi helt nede rundt om. Så har vi det flade ben, som ligger på bordet her. Så er det, vi skal ned og følge. Igen så ruller vi kødet væk fra benene. Kniven ligger og kører parallelt. Væk fra halsen. Så har vi en stor scene, vi skal have her. Og så er jeg tyk kamp til benet. Kan det blive scenen af. Så det er meget modnet pillekød herude, kan vi lige trimme ned, så det kommer med i fangen sammen med benene.
Så er der altså en tyk kamp til gamle altså oksesteg, tern eller hvad man gerne vil bruge det til. Det var en tyk kamp, pillet af ben og skåret i lidt forskelligt.